Nå. Ja, de bliver åbenbart ved med at skrive om, at Lars Løkke vil skifte flere ministre ud nu. Det var måske også det, han hentydede til i sin nytårstale, da han sagde farvel til nullerne. Ja. Sådan en ministerrokade, det er jo noget af puslespil, så det er synd, de ikke har flere brikker at flytte rundt. Nå, ja, altså nu forsøger regeringen igen at få gennemført det der forslag om forbud mod kamphunde. Hvis det bliver vedtaget, så bliver det jo nødt til at skille sig af med Birthe Rønn Hornbæk. Der laver det her ulyksalige klimatopmøde, det var jo da noget værre noget, fordi jeg mener, verdenshavene, de bliver jo ved med at stige. Og i første omgang er det selvfølgelig kun Amager, der forsvinder. Det er jo ikke et sted, man kommer særligt tit. På den anden side, så bliver der også kortere til stranden på den måde. Hvis nu forskerne og videnskabsmændene samstemmende mener, at jorden kan gå under, hver øjeblik det skal være, ja, så er det her jo muligvis en af de sidste aftener. Så vil jeg da gerne have lov at udtrykke min dybfølte tak, fordi I har valgt netop denne aften at tilbringe den sammen med mig. Ulf. Hallo, Ulf. Ja. Altså, hvad er du står og siger? Altså, du ødelægger jo fuldstændig folks gode humør, altså. De var lige så glade, så står du der og brædder op, når jorden går under, altså. Hvad har du tænkt dig, mand? Ja, oh, ja, hallo, venner. Jorden går ikke en skid under. Nej, den fortsætter en masse vidunderlige år fremover. Hallo, hvor fælder du det fra? Hvor jeg ved det fra? Det er, fordi jeg er synsk, altså. Åh, oh, nå. Ikke? Alting ender godt, hva'? Okay. Jeg kan se ind i fremtiden. Jeg kan se, hvis der er noget, du vil vide, du bare spørger. Ja, det vil sige, at de her sagkundskaben, der udtaler sig her, det er de... Ja, det er bare, fordi de er bladet, altså. Nå, det... Nå, ja, ja, de kunne bare ringe til mig, det er meget nemmere, altså. Jamen, jeg er klærvoyant, som man kalder det i Syrien. Okay. Nå. Jamen, det er rigtigt. Altså, ja. Hvis jeg havde levet for 100 år siden, så var jeg blevet brændt på bålet som en heks. Ja, det kan du da nå endnu. Nej, Lisbeth, jeg sagde det ikke. Det var ikke sjovt. Og du skal heller ikke stå der og fyre noget billigt noget af, ej, altså. Det er klart. Du kan ikke være det bekendt, Ulf. Nej, nej. Du ved, jeg tager det alvorligt, ikke? Jo, jeg gør. Og du tager pis på mig hver gang. Nej, fy, Lisbeth. Jo, det gør du. Må jeg ikke sige pis? Nej, du godeste gud, det er bare, fordi han er på scenen, så det hele så pænt lige pludselig. Du tager tis på mig. Ja, det er meget bedre. Okay, prøv lige at høre, det er en evne, jeg har. Jeg er synsk, en evne, jeg har evne. Jeg har arvet den fra min mor. Hun var synsk, min bedstemor var synsk, min oldemor var synsk. Det er ikke særlig underligt noget, at jeg taler med de døde. Sådan er det slet ikke. Det er sådan noget, en fornemmelse, man har, eller jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare. Jo, det er sådan et eller andet, ligesom den slags hul igennem til åndernes verden, kan man sige. Ja. Står du vel, det? Nå, altså, okay. Du mener så ligesom et åndehul? Ja, ja. Ulf, hold nu op, altså. Nej, men det er så... Jamen, du skal prøve at tage det seriøst. Ja, det kan da også godt være, at der er nogen, der gerne vil tale med dig deroppe fra. Tror du det? Nej, jeg tror egentlig ikke noget, jeg tænker mig om. Det tror jeg heller ikke. De levende gider ikke. Hvorfor skulle de dø? Nej, okay. Det kan godt være, at der er nogen af dem, der godt det kan da godt være. Jamen, ved aldrig. Nu giver vi dig en chance. Du skal bare prøve at slappe helt af. Okay. Og strækker du... Hvad står du nu og laver? Jeg prøver at slappe af. Det kan jeg godt se, det virker ikke rigtigt. En gang komiker, altid komiker. Nej, kom nu. Så slapper du af, trækker du vejret dybt. Ja. Sådan det her, koncentrerer dig virkelig, ikke? Oh, så pludselig, så kan det være, der er kontakt. Prøv. Hvad laver du? Der er kontakt. Det er rigtigt, det er simpelthen. Ej, ja, nu fornemmer jeg et signal, der hører nogen, der kalder. Jeg hører en kalde. Det kommer lige her nede fra første række. Ja. Simon, fortæl mig, hedder du Bjarne? Nej. Jeg vidste. Jeg vidste, og det er ikke noget, jeg siger, fordi du er en pige. Det er simpelthen, fordi jeg kan alt muligt inden for det okulte. Det er fuldstændig fantastisk. Åh, det hjælper også med den lyd der. Altså, Lisbeth er faktisk lidt ret, det er fuldstændig. Nu kan jeg kunne hjælpe pludselig se ud i fremtiden. Jeg kan se... Hallo? Unge dame, der sidder der, lige foran mig.
Jeg kan sige, at du bliver meget, meget lykkelig. Det eneste, du behøver at gøre, det er at give mig dit telefonnummer. Det er altså rigtigt, det virker det her. Det er utroligt. Nej, nu fornemmer jeg saftusmer. En ordentlig røvfuld. Ja. Ej, Ulf, det kan ikke være bekendt at sige. Jeg slår ikke, det ved du også godt. Husk at lov. Ja, det gør jeg ikke. Jeg sparker lidt og sådan noget. Nå, jamen. Det er ikke slemt, vel? Ej, ved du, jeg slår det ud. Jeg har tænkt over det. Altså, du tror på det, du tror på, og jeg tror på det, jeg tror på. Oh. Men det vigtigste, det er, at der skal være plads til os alle sammen, ikke? Ja, selvfølgelig. Der er rigtig mange mennesker, der går rundt og har en tro, og som ikke kan klare sig uden en himmelsk støttepædagog. Men efter min definition, så er begrebet religion verdens største årsag til, at nogen bliver sure på nogen. Kan man blande folk med flere trosretninger? Ja, man kan. Problemet opstår først, når man vil blande dem i det samme land. Så jeg vil foreslå et lille kompromis. En trosretning, som vi alle kunne være enige i. Noget midt imellem vores sådan lidt vattede, og så deres, som godt kunne være bare lidt mere pjattede. Drop det der med vores Gud kan banke jeres. Find en mellemting mellem vores og deres. Nu er det ikke for at drive hets mod folk med turban eller fedt. For min skyld må de hænge og bede med hovedet nedad i en trompet. Men hvis de lod være med at slagte dyr på deres altaner og rende og vikle konen ind i sorte laner, så kunne vi til gengæld fire lidt på det med næste kærlighed, hvor vi jo allerede har skåret kraftigt ned. Vi må prøve at finde et lille kompromis mellem ligegyldighed og hellig krig. Kombinere vores forskellige mærkesager, ligesom mixe ærestrap og flødeskumskager. Vi må lære at respektere hinandens værdier. Deres krydderier og vores nøgne piger. Ingen af deres ægtefæller går med blottede mavedeller, for ifølge deres kultur kan kvinder kun gå rundt med burka. Der er måske ikke så meget sjov ved sådan en kæreste, men på den anden side, så dækker den det værste. Og går man ned på Bellevue, så ser man da i ny og næ nogle danske kvinder, som det virkelig vil klæde. Og med hensyn til profeter, holder de jo ikke en meter, så jeg prøver sådan set at kombinere den der fredelige hippie-type, der er belagt i den der krybe, med ham den hissige, som vi ikke må tegne mere. Og hvad højtiderne angår, er det planen at slå juleaften sammen med ramadanen, med mavedans som supplement til sil og snaps og salmesang, og med en kamel i stedet for et rensdyr foran kanen. Vi må også lave et lille kompromis, så vi kan være i det samme himmeri. De skal op til en masse jomfruer uden slør. Vi vil have hunden med i himlen, når vi dør. Det kan blive svært at lave et kompromis. Selv hvis man ligesom jeg er fuldkommen fordomsfri. For hvis vi lige forestiller os, at man brugte et par dage på at fjerne det, der skiller os, så der ikke er noget tilbage. Og vi har klaret alt det med det religiøse. Og maden, tøjet og kulturen, plus det løse. Så er der alligevel en lille forskel mellem os og dem. Den lille forskel, at de ikke kan sende os hjem.